et eller andet sted ude i universet, der er nogen, der har brug for vores hjælp. Kom, Rulle! Jeg sagde, kom så, Rulle! Er du klar, Rulle? Ja, Rockman! Jeg tror, det var der, lyden kom fra. Hør her, unge mand, de troede, de var i nød! Den der helvedes maskine der generer virkelig mine hydrauliske hørelser! Nu skal du se her, unge mand! Ah! Kunne du ikke slukke for den der helvedes maskine? Og så se for, i stedet for at komme hjem og lave noget, rydde op på dit værelse, for eksempel? Rulle, hold så op med det fusk der! Rulle, vis lige ham, nogen mand der, hvad levende musik er. Alli balli, alli balli bi, alli balli, alli balli. Det der, det flytter sig ikke. Rock Danmark.